Der er kommet endelige udbytter 2022 fra Spar Invest og Værdibøbjerfonden Spar Index, og det samme er der også for Danske Invest. Så hvis du sidder derude og er en investor, der bruger Nordnets månedsopsparing eller køber indeksfonde for de her to store danske investeringsforeninger, så er der måske indtægt ned i din lomme eller ind på din aktiekonto lige om lidt. Hej og velkommen tilbage til Dengels Pengetips og Mission Ny Indkomst. I den her video, der vil du lære mere omkring udbytter, og det er faktisk virkelig aktuelt. Tilbage i december, der udgav Spar Invest deres forløbige ureviderede udbytter for 2022. Som jeg altid gør, så laver jeg et ark, hvor man kan indtaste sine værdier og se, hvor meget man får i udbytte og så videre. Det er noget, der hører til mit investeringskursus, men jeg vil faktisk dele det her nye ark, som jeg faktisk også netop skal opdaterer med de endelige udbytter med dig her, der ser med på YouTube, så giv videoen et like, og hvis den her video får 500 likes, så kommer jeg til at dele det her ark, så du bare kan indtaste din egen antal aktier, og så automatisk beregne, hvor meget du får i udbytte. Så med de forløbige tal, der har jeg selv indtastet og estimeret, at jeg vil få udbetalt ca. 42.611 kr. i udbytte fra mine danske indeksfonde her i år. Og det er altså før, der bliver trukket kildeskatten, som jo er på 27% her i Danmark. Hvis min samlede indkomst for året overstiger progressionsgrænsen, så vil jeg så også skulle betale 42% af det, der overstiger den grænse. Du kan lade mere omkring skattereglerne for aktier ved at klikke på linket her i hjørnet, hvor der er en hel playlist med video omkring skat. Men det første, jeg vil gennemgå her i den her video, det er lige at få opdateret udbytterne her fra de forløbige reviderede og få indtastet de nye udbytter, som altså netop her i går, mandag den 6. februar, er blevet udgivet. De her endelige af kontoudbytter, og dem kan vi se lige her. Jeg har nu fået opdateret alle tallene her fra Spar Invest og Spar Index med de her seneste Tal. Langt de fleste af dem var de samme. Nogle rykkede en lille smule op, og jeg tror en enkelt rykkede lidt ned. Det gjorde, at mit totale udbytte ændrede sig fra 42.611 kroner til 43.254 kroner. Det er sådan, at dem fra Danske Invest, hvor jeg faktisk har mange af mine penge stående, de bliver først godkendt her den 7. februar. Så det er først en gang i løbet af i dag, at vi egentlig ved, hvad de endelige udbytter de bliver. Men ellers kan man også se forventningerne her, og det er så altså dem, som jeg har indtastet her i mit ark. Men helt konkret, der vil det betyde, at jeg her den 10. februar får udbetalt de her 43.000, og jeg gætter på, at Danske Invest nok også justerer dem lidt op, så lad os bare sige at jeg rundt regnet nok ca. 45.000 kroner, før udbetalt her på min konto. Både henholdsvis på min nordiske konto og på min konto ved danske bank, hvor jeg har min, mange af mine danske investfonde i hvert fald. Men er det her så en er det, en, er det en, ny indkomst? Er det en ny indtægtskilde? Nogen snakker rigtig meget omkring det her med udbytter, og det er selvfølgelig også rigtigt, at du, hvis du havde nok penge investeret i, aktier, hvis jeg nu havde 10 gange så mange aktier, som jeg har her, af de her udbyttebetalende fonde, jamen så er det jo lige før, at jeg faktisk kunne tjene en helt løn ved at få det udbytte. Det der bare er, og det som der forvirrer mange, det er, at kursen også falder tilsvarende med udbyttebetalingen, fordi det er jo penge, du tager ud af selskabet. Så hvis vi prøver fx at gå ind på Nordnet her, og her der kigger vi så på Spar D'et SE World. Den er stedet med 5,6% og til dato har en pris på 181 kr Kigger vi ind i mit ark her, jamen så kan vi se Sparindex World, den kommer til at udbetale 5,7 kr i udbytte. Så hvis vi tager det i forhold til den nuværende pris, 5,7 kr divideret med 181,35 100, så har vi så en udbytteprocent her på cirka 3,1 Men det betyder også, at når, og der er også nogle datoer, du skal være opmærksom på, vi har nemlig her sidste handelsdag inklusive udbytte fra Sparenvest Fonde den 8. februar. Det vil sige at i morgen, hvis du ser den her video, når den bliver udgivet, så er det sidste dag, du kan købe de her fonde for at få del af udbyttet den 9. februar der får du ikke længere dele udbyttet, og derfor vil du også se, at kurserne på aktierne, de falder den 9. februar. Kursen vil alt andet lige falde med de her cirka 5,3 kroner på i C World, og derfor vil man også se, at kursen den går ned. Det samme vil gøre sig gældende, hvis du fx har spareindeks C25, har en kurs på 293 kroner, og det er en af dem, har udbetalt rigtig meget udbytte, faktisk hele 21 kroner. Så der vil vi altså se her, at om to dage, jamen så vil kursen alt andet lige, selvfølgelig kan det være andre ting, der påvirker kurserne samtidig med, men så vil vi altså se en kurs på nok ca. 270. Når man kigger over en længere periode, så vil det også derfor gøre, at når man fx bare kigger på kursgevinsten, at grafen har nogle løbende dyk, og C25 kan vi prøve at sammenligne med fx OMX C25, og der ser vi også her, hvordan de sådan starter relativt tæt, men altså løbende bliver der faktisk en større og større forskel fra indeksfonden her, den grønne, op til den gule, som er indekset. Og det er altså fordi, at her i indeksfonden bliver der udbetalt udbytte, og det er penge, der går væk fra din kursgevinst. Det går ikke væk fra dit afkast, fordi dit afkast, samlet afkast, det er jo både kursgevinst og udbytte. En ting, der dog er vigtig at huske på, når det kommer til det her udbytte, det er, at hvis du gerne vil have den maksimale rentes rente effekt over tid, så skal du sørge for at geninvestere det. Personligt, der geninvesterer jeg automatisk via Danske Bank, der har jeg sådan en automatisk og omkostningsfri geninvesteringsaftale. Så det vil sige, at alt mit udbytte det bliver bare helt automatisk investeret i flere aktier, sådan så min samlede portefølje stiger. Så næste år, der har jeg faktisk nogle nye aktier, som jeg har købt for mit udbytte, der betaler udbytte, og det har jeg i gjort i mange år. Så min portefølje bliver hele tiden flere og flere aktier, der betaler mere og mere udbytte, og mange af de aktier, jeg har i dag, selvfølgelig ikke størstedelen overhovedet, men, men hvert år får jeg i hvert fald et par nye aktier omkring for de 45.000 kroner. Nye aktier, der så betaler mere udbytte næste år. Og det er ligesom den her snibbold, der ruller sig større og større. Det samme, det gør jeg også med Nordnet, og det er ikke det, som den her video skal handle om. Jeg har lavet en anden video omkring udbytte, du kan se her i hjørnet, hvor jeg snakker mere omkring det. Men det er bare en vigtig aspekt at huske, hvis det er din ønske, at du ikke vil have en ny indsigtskilde nu her, men du gerne vil have din portefølje vokser, så skal du huske at geninvestere udbyttet. I forhold til det her med udbytter og geninvestering og indtægtskilde, så vil jeg også bare lige kort nævne de her datoer, hvis du ikke er klar over det. Så fx for Spar Invest, der har vi altså den sidste handelsdato her, engelsk udbytte den 8. februar. Den 9. februar, det er der kursen falder, og det er så den 13. februar, som man også kan se her, at de penge, de så bliver udbetalt på din konto. Så der vil du så kunne se det fx inde på din Nordic konto, at du har fået nogle penge i udbytte. Og Samtidig så vil du også se, så for eksempel hvis jeg går ind her på min nordnet konto og kigger at jamen, den seneste måned, der er min aktie op med 487.000 kr. plus 27%, der Nordnet tager faktisk højde for udbytte, men de fratrækker udbytte skatten i deres kursgevinster. Så jeg burde faktisk se, at mit afkast det også falder, men den burde faktisk kun falde tilsvarende den kildeskat, som jeg udbetaler af udbyttet, fordi at de her kursgrafer ved Nordnet faktisk inkluderer udbyttet, hvilket man kan se i den her mailkorrespondance jeg har haft med Nordnet. Generelt der går vi altså en stor udbyttesæson, og som man kan se her, så står for eksempel AP Møller Mærsk endnu en gang til at udbetale et rekordstort udbytte på alt i alt først 2.500 kroner og senere 4.500 kroner, en udbytte på 30%. Men jeg oplever, at der er rigtig mange, der står der og siger, åh, skal bare købe en masse aktier, hvis får en masse udbytte. Men skal bare huske på, at udbytte bare bliver fratrukket den kurs, som aktien har, så det gør altså ikke nogen forskel for dit afkast, om du får det før eller efter udbytte, fordi et udbytte alligevel bare går væk fra kursen. Så husk nu det, inden du går ud og køber en masse udbytteaktier. Men det betyder ikke, at du tjener flere penge ved at have udbytteaktier, frem for ikke at have udbytteaktier. Personligt der vil jeg faktisk helst ikke have aktier med udbytte, fordi det som regel kræver netop, at man skal bruge enten tid eller omkostninger på at geninvestere det, men Heldigvis så findes der også de her løsninger, som jeg nævnte, hvor man kan geninvestere det både automatisk og faktisk også uden omkostninger. Men man skal altså huske at få dem for at få den her maksimale rentes ellers så vokser din portefølje altså noget mindre end hvad den ellers kunne. Så det var lidt omkring udbytterne for 2022, og ja, det er altså de her udbytter for 2022, der så bliver udbetalt i 2023 her i februar. Husk at give den her video et like, hvis du gerne vil have, at jeg deler den her skabelon med dig under i kommentarfeltet. Du kan også fx gå ind på Danske Invest, der har de også lavet deres egen brand i udbytte, hvor du på samme måde kan indtaste, hvor mange aktier du har af de forskellige, og dermed se, hvad din samlede udbyttesum så bliver. Jeg deler selvfølgelig forskellige relevante links til det her med udbytte og så videre her under videoen i kommentarfeltet. Subscribe for flere videoer, der kan hjælpe dig med at få en bedre og sundere økonomi, og tak fordi du har set med.